Hej, jeg vil godt lige fortælle lidt om mig selv. Som I kan se, så er jeg jo ikke nogen særlig fin hund. Jeg er jo nok det, man kan kalde en 2 i 1'er. Min mor, hun er en der godt og min far er en fin slap hund. Og jeg ligner nok mest mor, kan I nok se. Ja, så har jeg måske min fars sind og min fars smukke stemme. Nu kommer det der barn der, det er så irriterende altså. Men det er altså en fra min menneskefamilie. Han er nu meget sød, men altså... så klø mig da her for pokker. Klø mig nu. Men jeg synes altså det der med, at folk de går meget op i racer og hvordan man skal se ud og sådan noget, det synes jeg faktisk godt nok, jeg lige vil sige noget om. Fordi tænk nu, hvis det var det samme med mennesker. Tænk nu, hvis vi hunde sagde, at de mennesker skulle se ud på en bestemt måde. Altså, ja, han skulle være høj, og han skulle ikke have nogen tyk mave, og han skulle være mørkhåret og sådan. Ja, så var det halve Danmarks befolkning, der i hvert fald ikke skulle have hund. Men jeg synes godt nok, jeg vil sige det der med, at det der med udseende, det er altså noget overdrevet noget. Det skal man ikke gå så meget op i. Det var bare det, jeg havde at sige. Vi ses på Facebook lige om lidt.